Nu vil jeg lige prøve at filme direkte her på YouTube. Og se, hvordan det resultat det bliver. Her har vi en rismark, som har været en rismark med doggar. Hvor at, gar det er blevet rykket op. Det er blevet udplantet i en rismark her bagved. Og det har selvfølgelig givet en del planter til udsætning her. Så sådan her ser det ud i dag. En lille test på, hvordan en rismark den er blevet sat til med gar. Den er cirka en uge gammel, og jeg vil komme tilbage hertil. Rigtig fortsat god dag.